skal vi finde ud af, hvad mennesker synes om det direkte demokrati, som vi nu laver i. Kom, lad os gå ud. Ja, vi går bare rundt. Kom. Se, der kommer nogen. Ja, må vi spørge dig om noget? Hvad hedder du? Jeg hedder Anders. Hej, hvor er du på vej hen? Jeg er på vej ud at stemme. Hvad skal du stemme på? Jeg vil gerne stemme for, at folk sådan skal have bukserne højere op, og de skal gå med briller, og så skal de have slikhår. Det er meget interessant. Kan du ikke kort fortælle, hvad er direkte demokrati er? Fordi vi bor jo i det. Direkte demokrati, det er hvor hele befolkningen kommer til ord. Altså alle får lov til at blive hørt, og altså således, at alle har indflydelse på den endelige afgørelse. Okay, nå men tak. Du går bare videre med i dag. Yes. Ses. Det var dejligt. Hej alle sammen. I dag skal vi spørge, hvad mennesker synes om demokrati. I dag handler om det repræsentative demokrati. Der er en mand. Lad os spørge. Undskyld her. Må vi spørge dig om noget? ¿Qué? Må vi spørge dig om noget? ¿Qué quieres, hijo de puta? Me cago en tu puta madre. ¿Qué? Me cago en... Der kommer et godt væk. Okay, men vi skal nu gå videre og spørge om repræsentativ demokrati. Kom. Nå, der er det. Ja? Må vi spørge noget? Ja, okay. Cool. Hvad hedder du? Jeg hedder Mike. Nå. Mike, stemmer du? Ja, Og hvad stemmer du så? jeg stemmer på Socialistisk Folkeparti. Interessant. Kan du måske kort forklare, hvad repræsentativ demokrati er? Fordi vi bruger det jo i det hele landet. Repræsentativ demokrati er, når folket vælger et parti, for eksempel Socialistisk Folkeparti, eller Enhedslisten, eller Dansk Folkeparti, til så at lede et land, i det her tilfælde så Danmark. Så de tager beslutningerne for os, og det gør, at flertallet har ret, eller kommer til at være medbestemmende over regler og sådan noget, fordi at vi så stemmer partierne ind. Okay. Nå, men tak. Og han får så god dag. Jo tak.